Mit navn er Poul Erik Carstensen, og jeg har skrevet bogen Barfodsløbebogen, som handler om at løbe uden sko eller i det, man kan kalde minimalsko. Filosofien ved barfodsløb er vel nok, at vores krop er god nok, som den er, og måske er der et problem i, at vi har en kæmpe industri, der lever af at sælge sko. De vil jo gerne sige, at I kan ikke klare os uden os. Du skal have teknologi. Dine fødder er ikke gode nok. Så ideen er, at lade vores krop og fødder og så videre fungere, som den er beregnet til. Jeg møder jo mange mennesker, som i min alder især, som siger, at jeg kan ikke løbe længere, desværre. Og der var jeg måske også på vej hen, fordi jeg har selv brugt masser af penge på dyre løbesko og indlæg. Og jeg havde stadig ondt alle mulige steder. Så tænkte jeg, jeg kan jo godt lide at gå i bare fødder, så hvorfor ikke prøve den anden vej? Og det har så vist sig, at nu har jeg løbet i barfodsløb i 3-4 år og løbet 2 maratoner, og jeg har aldrig haft mindre ondt. Hvis man løber uden sko, så skal man lære igen at løbe, ligesom små børn gør. Så der er nogle øvelser, og der er nogle programmer for, hvordan man kommer i gang med at løbe længere og længere, og der er nogle praktiske oplysninger om, når det er for koldt, eller man løber på et svært underlag, så skal man jo have nogle minimalsko, og det er på en eller anden måde lykkedes mig at fylde små 100 sider om det. Og jeg vil nok anbefale, at man lige sætter sig lidt ind i det, og ikke bare tager skoene af og løber afsted. Bogen er sådan set både for dem, der måske har problemer med at løbe, måske de kommer lidt op i årene og har fået at vide, at nu kan dine knæ ikke længere og sådan noget. Så hvis man vil løbe på en skånsom måde, så skal man løbe uden sko, for så kan man ikke andet. Og det kan også være for dem, der bare synes, at det principielt er interessant. Træk en gammel sweater på, og lad bare skoene stå. Det er en god idé at starte, og det er sundt. Tag skoene af, og tag ved og lunt.